Velkommen til de der show her i vores slow motion nu, hvor vi skal kaste og slå vores stuntmand Kevin i hovedet med. Så vi har en masse forskellige ting. Vandballoner og banan og nogle æg og sådan noget. Så det bliver ret sjovt. Måske også en bold. Bare for sjovt. Første forsøg. Æg. Jens æg. Er du klar, Kevin? Eller optagelse 2. Nej! Det sprang ikke. Andet forsøg. Vandballon. Klar, Kevin? Nej! Det sprang heller ikke. Vandballon. Tredje optagelse. Okay. Vandballoner. Optagelse 4. Kevin prøver at maxe den i hovedet på sig selv. Hvad laver du? Sur mig. Test nummer 3. En banan. I don't need your forgiveness. I don't need your hate. I don't need your resentment. So what? Bananen. Should I do? I don't need your resistance. I don't need your. Det tror jeg ikke. Klatten. I don't need no religion. Nothing from you. Velkommen til de der show bag kamera og slow motion nu. Vi vil vise lidt, hvad der er sket sådan, rundt omkring, og så skal vi også have nogle spørgsmål til vores stuntmand, Kevo. Lad os gå og se, hvad der findes den af. Ja, nej, vi kan lige så godt tage bananen. Den lader sig ligge stille. Den er altså der. Vi tyrede bare bananen ind i væk. Jeg tror ikke, den var så god, men ja. Yeah. Det er også en meget lækker snotter. Eller hvad man kalder en snotter. Det er grilleværk, det der. Mesterværk. Okay. Så har vi har vandballonen. Vi lægger for det meste her, fordi de rammer Kevin i hovedet, og så flytter de dernede og rammer jorden. Ikke så godt. Og så kommer der æg. Over det. Det er nok ikke sjovt, fordi han står jo ikke. Rammer i hovedet, og så flytter den derover. Altså. Lækkert. Men ja, vi har nogle spørgsmål til vores stuntmand her. Stuntmand, Kevin og hvad synes du med ægget? Meget fedtet. Ja. Ved du hvad, fuck ham. Okay, vi går videre. Jeg er meget spændt her. Jeg har meget flot sko på. Det var altså bag kameraet her fra resten af verden. Så ses.